sommerhus handler om det gode, frie og enkle liv, uden bekymringer. Derfor skal byggeprocessen naturligvis også være det. Vi har valgt at filme opførslen af et af vores sommerhuse, så du kan få indblik i vores proces, kvalitetssikring og danske håndværk. Det gode resultat starter med et stærkt fundament. Inden vi støber, tager vi en jordbundsundersøgelse, og landinspektøren undersøger de lokale forhold, så byggeriet opfylder alle lovkrav. Har du et ældre hus på grunden, der skal rives ned, så hjælper vi også gerne med det og indhenter alle nødvendige tilladelser. Du får også en personlig byggerådgiver, der guider dig i den optimale hustype til grunden og til dig. Personlighed er i det hele taget standard hos os. Det betyder, at ingen af vores huse er ens. Det er vores grundighed derimod. EBK Huse er etableret i 1976 og har leveret huse til mere end 6.500 sommerhusejere gennem årene. Mange vælger os på grund af vores brede udvalg i arkitekturer, men endnu flere, fordi vi stiller høje krav til kvalitet og holdbarhed. Alle vores huse bliver bygget med omhyggelighed og præcision af egne håndværkere. Første etape er på vores fabrik i Slagelse. Her færdiggør vi størstedelen af alle elementer og materialer under tørre og kontrollerede forhold efter dine individuelle ønsker. Vores forarbejde og rutine gør, at perioden på byggepladsen er kort. Faktisk lukker vi dit hus på under blot 3 dage, så du får et tørt og sundt hus. På dag 1 er alle elementer sat op. På dag 2 er alle spær lagt op. På dag 3 er hele huset lukket med undertag. Modellen Hirseholm i videoen tager eksempelvis kun 25 dage at bygge, takket være vores gennemtestede byggeproces. Vores erfarne byggeledere og montører sikrer kvaliteten hele vejen igennem og koordinerer alt med elektrikere, VVS'er og murer, så alle aftaler bliver overholdt. Indretning og valg af materialer og udstyr sker i samarbejde med din personlige indretningsrådgiver i vores showroom, så huset lever op til dine drømme og behov både ude og inde. Vi garanterer altid levering til fastsat dato, fordi vi holder, hvad vi lover. Spørgsmålet er blot, hvornår vi skal levere et hus til dig.